Når vi skal montere en gasregulator, trækker vi op i kraven, sætter nedover og trykker ned på plads og sikrer sig, at den er fast monteret. Når vi har gjort det, trykker vi ind og drejer rundt til stop, så er man sikker på, at nu er der gas på. Så holder man flammesiden væk fra kroppen, og den virker. Nu er vi klar til at krympe. Når vi skal hen og krympe, så skal vi starte med at trække en sæk af. Så siger vi, det er okay. Og så er vi klar til krympe. Når man så er færdig med brug, så lukker man for gassen, løfter op i kraven og piller af. Når den så er kølet ned, så ruller man slangen op og sætter det hele på plads. Sådan. Well, folks, it's time to kick it old school.